Nå, jeg var lige ved at skulle tage kameraet ud her og uploade. Jeg lavede en video, hvor der hedder, jeg klunsede et golfsæt. Og jeg har lige noget lakrids i munden. Men jeg har været nede i kælderen og få smidt det ned i kælderrum, så det er sådan en test. Det kan være, at den simpelthen bare lugter gammel tis og alt muligt væmmeligt. Det gider jeg ikke have i min lejlighed. Jeg har faktisk tre andre golfkøller, som jeg klunset gratis nede fra skralderummet hernede ved mig. Det var så et 2- og 3-jern. Det er sådan et stort jern med sådan noget træhoved. Det er sådan et stort hoved på. Men jeg har ikke nogen driver nu, men jeg har sådan noget, der ligner sæt. Jeg har 2, 3, 4, så har jeg faktisk helt sæt. Jeg tror ikke, det kommer fra samme sæt. Det gør det ikke. Det er forskellige mærker. Men der stod tre golfkøller nede i skralderummet for, ja, det var rigtig mange år siden. Men det er dem med de store hoved på, der hedder 2 og 3 og P. Der er en, der står P på. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. D, det er selvfølgelig driver, så er der en, der hedder P. Jeg kan ikke huske det. Og så var der faktisk 7 jern, så har vi mangler bare nogle golfbolde. Tænk på, at jeg kunne købe nogle golfbolde den dag, og så finde et eller andet græsmark, og så prøve at banke nogle bolde afsted. Om jeg kunne finde ud af det. Jeg har spillet meget golfspil. Ja, det der Tiger Woods golfspil, men det er jo mega lang tid siden. Det er over 15 år, jeg havde en kammerat. Vi sad og drak bajer og vin sammen og røg smøger, og så spillede vi meget det der Tiger Woods golfspil. Jeg tror, det er Electronic Arts EA, som stadig har det. Kunne jeg faktisk godt finde på at købe igen. Det er jo nok blevet sindssygt meget bedre de sidste 10 år. Yes, men ugen er gået, og jeg lufter ud nu. Jeg har det mega lummert og varmt. Det har jeg jo hele tiden kl. 10-9. Og min lejlighed er hele tiden varm og lummert. Det gør jeg, for det i hvert fald ikke bedre af det. Det var oppe på 25, og nu er den faldet til 24. Jeg har også åbnet det hele her. Men ja, i morgen starter der en ny uge, og jeg har ikke nogen planer resten af året. Udover det eneste plan, jeg har, det er at betale husleje med afdrag lån. Og så komme frem til 1. februar. Der har jeg 200 mere om måneden i min pension. Og så håber jeg på, at jeg har betalt en del ned på min kassekredit. Jeg kan selvfølgelig ikke. Jeg skal måske bare betale, hvad jeg skal betale af mit faste afdrag. Fordi det går ikke det der, jeg begynder at sætte ekstra penge ind nu. Og så har jeg ikke penge til mad, og så tager jeg kviklån. Og det dur ikke, og mit YouTube-penge falder også. Jeg har stadig. Den er lige gået under 150.000 visninger om måneden med YouTube. Og det kan sagtens falde til under 100.000 om måneden, så får man ikke så mange penge, så får man måske kun $100 om måneden, sådan ting. Og så snart der får jeg kun YouTube-penge hver anden måned. Det er klart, når min økonomi er så ødelagt nu, så hjælper de der, om det bare var 700-800 kroner om måneden, vil det hjælpe rigtig meget, det ved det. Yes, jeg ligger og ser den der The 100, den er sindssygt spændende. Det kan jeg godt lide. Giv en god aften. Jeg vil lige uploade det her. Og kost.